Okay, så gør vi det lige rigtigt. Hvis den altså gider at starte op. Vi gør den lige om lidt. Så siger vi uLounge Elf. Så siger vi file browser. Så siger vi MC0. Så siger vi boot. Så siger vi dev install. Så siger vi boot. Så tror jeg, vi er der. Jepsen.